Det næste indslag, det er med venlig hilsen fra Ordkraft. Hvis nu Ordkraft ikke var blevet udskudt til den 18. september, så skulle der have været en samtale mellem to mænd, som publikum, festivalspublikummet kunne opleve. Men nu er vi så heldige, at det i stedet for er os, der kan opleve det. Så jeg synes, I alle sammen skal give en varm velkomst til Svend Brinkmann og Politikens litteraturredaktør Jes Stein Petersen, som skal give os et vy ind i det her samfund efter coronaen. Og jeg vil gerne... Altså, jeg kan mærke allerede nu, at jeg er inspireret af, hvad i jeres samtale kommer til at indeholde. Så ordet er jeres. Tak skal du have, Michel. Jamen Svend, så sidder vi her igen. Ja, vi gør. Jeg kan huske, at første gang jeg mødte dig, var du en 28-årig eller 27-årig PhD-studerende, tror jeg nok. Jeg var vært på et tv-program, og du var ikke nationalpsykolog endnu. Nej. Eller folkepsykolog. Du havde heller ikke fået dit professorat på Aalborg Universitet. Og den her brinkmannske lærdom, som du har udbredt til hele nationen via bøger som Stå fast og gå glip, det var ikke på plads endnu. Nu skal jeg love for, at vi er gået glip af noget. Vi sidder her. Det er stadigvæk corona-pandemi, vi alle sammen forholder os til. Og vores samtale skal netop handle om det. Og det er jo interessant at have en psykolog som dig, der kan fortælle noget om, hvordan du ser på den særlige stresstest af samfundet og os alle sammen, som vi har været udsat for og stadig er udsat for. Mm-hmm. Lad mig starte med dig selv og din familie. Du har tre børn og en kone. Ja. Jeg var engang hjemme og besøgte dig, da de var små. Vi sad og gyngede, kan ja, jeg huske, rigtigt, ja. På sådan nogle gynger der. Ja. Du er tryghedsnarkoman, ekstrem tryghedsnarkoman, har du sagt engang. Hvordan synes du selv, du har klaret de sidste 14 måneders pandemi? Jeg synes, jeg har klaret det okay. Jeg er ikke gået i panik. Jeg er ikke stoppet med at arbejde. Jeg er ikke stoppet med at være familiefar og løse de daglige opgaver. Jeg vil ovenikøbet sige, at foråret sidste år, da nedlukningen først kom, altså helt ærligt, næsten var en lettelse. Sådan helt personligt. Altså, jeg synes jo, det var forfærdeligt, at der kom en sygdom, vi ikke kendte til, og folk blev syge og døde, og økonomien var i gang med at crashe, og alt det der. Altså, det skal man bestemt ikke negligere. Men jeg kunne bare se de næste uger og måneder, jeg havde så mange aftaler i kalenderen, at jeg var faktisk lidt bekymret for, om det ville være for meget. Og så bremsede det hele op. Ja. Og det var sådan, puh, hold da op. Det var egentlig helt en lettelse. Det var også altså, angstprovokerende, og vi vidste jo ikke, hvad der skulle ske og sådan noget. Men da det ligesom havde lagt sig, og vi godt kunne se, okay, det er alvorligt, men det er trods alt ikke pest, vi har med at gøre. Og familien ligesom fik opbygget nogle rutiner, så var det jo faktisk, igen helt personligt for mig og vores familie, ret hyggeligt i nogle uger og måneder. Og det har jeg jo så fundet ud af siden, har været en ret sådan almen fornemmelse, en almen oplevelse. Fagforeninger rapporterer om, at stressniveauerne faldt rundt omkring, trivselen steg, selv skolebørnene, der har været hårdt presset længe, fik det bedre og så videre. Der var også en historie, det var vist nok godt nok en and, viste sig, men en god historie om, at de mange for tidlige fødsler var stoppet og sådan noget. Det var foråret sidste år, der havde den her sådan aura af hygge og ro over sig, på grund af opbremsningen i alle de aktiviteter, vi havde, og som jeg personligt havde. Den var altså ikke ved. Men altså, er det hjemmeundervisning og hjemmearbejde, du også har haft? Simpelthen. Det hele hjemme. Noget i vores sommerhus, som vi er så heldige at have haft. Er I kommet tættere på hinanden? Har du som far oplevet et større, hvad skal man sige, næsten kendskab ved at dele så meget tid med dine børn? For jeg tænker, du er en travl mand i forvejen. Ja, men jeg er jo travl. Men altså, jeg synes jo egentlig, at jeg har et arbejdsliv, hvor jeg er så privilegeret, at jeg altså, ofte, også under almindelige omstændigheder, kan arbejde hjemme og være en del af børnenes liv og tage tidlig fri, hvis det er det, der skal til, for at jeg kan hente dem på musikskolen eller sådan noget, og så arbejde på andre tidspunkter. Altså, jeg har jo ikke sådan et 8-16 job, hvor jeg skal være et bestemt sted hele tiden. Så det var ikke så meget det, jeg synes, der var opløftende. Det var mere det her med at sige, vi kan egentlig godt få det til at fungere. Og det kan egentlig godt være hyggeligt for os alle sammen. Men altså, det var jo ikke ved. Altså, da efteråret kom, og vinteren, og det så først ud som om, at nu kan vi snart åbne alting, fordi vi får de her vacciner, og så kom de her mutationer, ikke? B117 og alle de her forfærdelige kombinationer af tal og bogstaver, vi har lært at kende. Og vi sidder og griner nu, ikke? Jo, nu sidder vi og griner lidt, men altså, der synes jeg virkelig, den ramte. Der bliver jeg mismodig på en helt anden måde, fordi
det gik op for mig, at det, som jeg oprindeligt havde syntes var utroligt uhyggeligt, at statsministeren sagde, vi skal måske for altid vende os til at være sammen på nye måder. Jeg kan lige huske den sætning ved et af de første pressemøder, hvor jeg tænkte, det har hun ikke ret til at sige. Nej. Altså, ved hun noget, vi ikke ved? Hvad sker der her? Det viste sig lige pludselig, at det var måske rigtigt. Ja. Og den synes jeg var hård at tage ind. Jeg lavede et screenshot fra min telefon, fordi der var en nyhed på den avis, hvor jeg arbejder, hvor der stod, regeringen advarer mod kys og kram. Ja. Det er sådan en helt enestående situation, vi befinder os i, ikke? Jo. Og der er der jo så sket noget siden dengang. Men jeg skal lige have at vide, har du også ligget der og jagtet nyheder på internationale medier og smittetal, og er blevet sådan en slags amatør-epidemiolog, som har kendt en hel masse til, til du ved, udbredelse og smitte og faktortal og dit og dat? Altså det, jeg prøvede jo at dygtiggøre mig så meget som muligt i løbet af foråret, og læse op på alt, hvad der kom. Altså også originalartikler i The Lancet og New England Journal of Medicine, hvad det alt sammen hedder, for at gå til kilderne. Det er jo det, jeg har lært som forsker. Men i begyndelsen, der var det simpelthen så spredt. Små studier, som pludselig blev blæst op, og jeg delte et par gange noget på Facebook, også noget, som så ret alarmerende ud, altså som var videnskabelige undersøgelser, men som var nogle af de første, og som viste faktisk en ret høj dødelighed, for eksempel, hvor folk så kritiserede mig rigtig meget, og sådan set med rette, for at puste til en frygt. Fordi du som fagmand i virkeligheden ikke på Facebook kan tillade sig med den professorale autoritet, du har at sprede noget, der måske er forkert. Sådan noget, ja. Altså, man siger, det var jo en videnskabelig anerkendt artikel fra et tidsskrift, ikke? Men det er for kompliceret, i hvert fald på det tidspunkt af epidemien, at diskutere den slags på sociale medier. Og især når man ikke er fagperson. Altså, jeg er jo psykolog. Ja. Og ikke hverken virolog eller epidemiolog, selvom jeg jo synes, jeg er blevet en lille smule af det, som vi mange af os er blevet. Ja, ja. Og nogle af dem, jeg så følger jo nu på forskellige sociale medier, altså er virkelig skarpe på det her punkt, selvom de ikke oprindeligt er uddannet inden for det. Og det er jo, vi har med en kompleks problemstilling at gøre, hvor vi skal integrere selvfølgelig naturvidenskabelig, sundhedsvidenskabelig viden, men jo altså også med human og samfundsvidenskabelig viden for at kunne forstå, hvad det er, der rammer os. Jeg tænker det særlige ved dig, og måske er det nøglen til din gennemslagskraft. Selvfølgelig er du også en dygtig formidler, men det er også fordi, jeg kan huske, du sagde, at du var ung. Du er stadig en ung mand, meget yngre end mig, men meget ung, ikke? Altså, jeg vil godt advare mod overdreven psykologisering. Mm. For mange psykiske lidelser har faktisk rødder i det sociologiske, i det samfundsmæssige. Nu er vi så i den her enestående, mærkelige situation, hvor jeg tænker, at du også som videnskabsmand, som forsker, må tænke, jamen tænk engang at leve på et tidspunkt, hvor vi ligesom har lavet et eksperiment, altså som er globalt, og hvor alt er en undtagelse fra det normale. Mm. Altså, hvor meget tænker du til daglig over, at det gælder om, mens vi er i det, at få dokumenteret, at få skrevet, at få talt med andre, sådan så man får mest muligt ud af den situation, vi befinder os i? Altså det tænker jeg over, og jeg har forsøgt at kommentere situationen fra altså psykologisk og ikke et sundhedsvidenskabeligt perspektiv løbende. Men jeg har faktisk afslået at skrive bøger, nu kan jeg se, at du har en liggende der om epidemien. Flere forlag har spurgt mig også meget tidligt i forløbet, om jeg ikke ville skrive en bog om det, der sker nu. Og det bliver selvfølgelig smigret over, at tænke, at de synes, at jeg kan bidrage med noget til det. Men jeg afslog det. Faktisk fordi, at dels fordi jeg havde gang i andre projekter og skulle i andre bøger. Men egentlig også fordi, jeg har ville være varsom med ikke at drage konklusionerne for tidligt. Altså, man kan sige, tænk hvis man under pesten, for nu at bruge det eksempel, med den viden, meget sparsomme viden, man havde dengang, havde skrevet alle konklusionerne. Altså, vi ved jo rigtig meget om det nu, nu er vi selvfølgelig også på hundredvis af års afstand, det er måske en dårlig analogi, men altså rigtig meget af det, der er at vide om corona, om covid-19, om samfundets reaktion på det, om det er bedre at være Sverige i det lange løb, det er det nok ikke, men altså, hvem ved? Det kan vi først vide om mange år. Ja. Og der, altså, der har jeg valgt at sige, nu prøver jeg så at være som fagperson specifikt interesseret i nogle af de her psykologiske effekter, der er af at leve med en pandemi, af at leve med nedlukninger og restriktioner. Hvad vil der for eksempel ske? Det er et spørgsmål, jeg er meget optaget af, fordi jeg har jo været interesseret i mange år i diagnostisering, i det, at vi fortolker vores tilværelse i stigende grad gennem sådan en psykiatrisk optik. Der er jo allerede forslag om corona anxiety og post-covid, det ene og det andet, også på det psykiatriske. En undersøgelse i den her uge viser, at en tredjedel af alle coronapatienter har psykologiske, psykiatriske eller neurologiske lidelser 6 måneder senere.
Altså hvis man interesserer sig lidt for diagnoser og alt det, så er det virkelig et fascinerende og spændende og vigtigt område at gå ind i. Hvad er op og ned i det? Ja. Er der en prægning, der måske i kæmpestor global skala kunne minde om det, vi så, da TV2 sendte den berygtede udsendelse om bivirkninger ved HPV-vaccine, ja, hvor der jo spredte sig sådan en forestilling blandt rigtig mange, især unge kvinder, ja, det var så dem, der havde fået den selvfølgelig, vaccinen, om at deres diffuse smerter og lidelser, der ikke var objektivt konstaterbare, de faktisk skyldes den her vaccine. Og det har man så fundet ud af, at det gør den ikke. Men der blev oprettet centre og alt muligt, ikke? Og, ja, og det var bare i lille skala. Nu har vi så på global, ja, planetar skala det her fænomen, hvor vi får at vide, det er ikke bare farligt for din krop, det er også farligt for din psyke. Jeg tror, der vil komme sådan en massiv reaktion, hvor det vil eksplodere med epidemier også af psykiske følgevirkninger. Vi vender lige tilbage til den der bekymringskultur, ja, og alt det, der ligger i frygten for nye diagnoser. Jeg vil godt lige holde fast i det, du sagde der, da du begrundede, hvorfor du ikke selv vil skrive en bog om det, vi befinder os i lige nu. Og jeg kommer til at tænke på Daniel Defoes bog om pesten i London. Vi ved jo godt, at Daniel Defoe er berømt for Robinson Crusoe. Han skrev den her fantastiske bog, mens pesten hærgede i London i 1665-67 deromkring. Og der noterede han ned, hvad er det, man gør for at bremse den her smitte? Jo, der er nogen, der sømmer dørene fast på de ulykkelige syge lejligheder, så de ikke kan komme ud. Der er nogen, der får til opgave at kontrollere i gaderne. Der er nogen, der får til opgave at grave assisterende kirkegårde, assistenskirkegårde. Ja. Der er alle de her måder, vi gjorde det på i London, og jeg skriver det, skriver han udtrykkeligt, for at eftertiden skal vide, hvad den skal gøre. Han var sådan meget faktuel, meget empirisk. Ja. Det kan jeg godt forstå, man gør. Mm. Det er konkret, ikke? Ja, ja. Men alle de her pamfletter og bøger, der kom efter 2 måneder, ja, Slavoj Žižek, Ivan Krastev og Paolo Giordano, nu, det er nu den bedste om smittens, ja, tid. Den har jeg også læst. Den er faktisk god. Den er faktisk god, ikke? Jeg synes, man skal lige synge spyttet. Jeg kan godt forstå, du ligesom henholder dig til, jamen, hvad er der af konkrete iagttagelser inden for det zoologiske felt, ikke? Jo, og man kan også sige, dem du nævner, og man kunne nævne endnu flere, de har jo evnet at få altså det ud af krisen, at deres yndlingsteorier er blevet bekræftet. Ja. Også selvom mange af de her yndlingsteorier strider mod hinanden, ja, så er det jo sjovt nok sådan, at hvis man er kapitalismekritisk, jamen så får man det understreget. Globaliseringskritikerne får det understreget. Ja. Nationalstatsfortalerne får det understreget. Kapitalfortalerne får det understreget, fordi at vi har et effektivt arbejdende medicinalindustri, osv. Okay, hvad kan vi egentlig lære af det? Ja, at folk bare bliver endnu mere fasttømret i de positioner, de havde på forhånd, fordi de ser den bekræftede i den her pandemi, og det er ikke så interessant. Men der kunne jeg godt tænke mig at spørge dig, fordi hvis vi ser på det danske samfund og det, vi har været udsat for, så er det mit indtryk, at vi har haft en periode, og stadig er i den, hvor befolkningen egentlig har ret stor tillid til den her treenighed af lov og orden og forskere og politikere. Mm. Der er ligesom nogle myndigheder, der er ligesom nogle politikere, som man stoler på. Det gør man ikke i alle andre lande, men i Danmark har vi ligesom stolet på dem, og det er også som om, at politikerne stoler på befolkningen. Mm. Vi behøver ikke lave forbud. Vi stoler på, at danskere er veluddannede og du ved, civile osv. De skal nok ligesom opføre sig ordentligt. Jeg siger det, fordi du nævner det her med, at man bliver bekræftet i ting og sager om det samfundsmæssige. Jeg føler mig meget bekræftet i, at vi lever i et tillidssamfund, mm-hmm, og at velfærdssamfundet har vist sin styrke her. Tænker du også det? Altså, det er jo måske et verdens dummeste spørgsmål, men i forhold til, hvad vi har lært om det danske samfund af det her, Svend Brinkmann? Ja, det gør jeg sådan set. Altså, det er også en bekræftelse, jeg kan genfinde i det, der er sket. Jeg synes måske næsten, det var ved at kamme over. Altså, jeg har set en meget stor tællinger af velfærdsstaten og den her idé om solidaritet mennesker imellem med høj og lav osv. Men jeg synes, i foråret der, det var ved at kamme over i sådan en tribal tænkning, altså sådan en stammeagtig tænkning, hvor man siger, hvis man stillede spørgsmål ved det, der kom fra høvdingene, ja, og det var så eksempelvis pressens opgave, at stille de der kritiske spørgsmål, de blev nærmest udskammet for at gøre det, og det væltede ind på Facebook, hvis en eller anden fifi journalist gjorde sit arbejde, man siger, hold nu op med at stille alle de der kritiske spørgsmål til myndighederne osv. Altså, og jeg kan på en måde godt forstå det, men det er jo altså utrolig farligt, hvis vi, ja, der jo gerne skulle være et oplyst demokrati med ret til at stille spørgsmål ved hvad som helst, som der kommer fra magthaverne. Og specielt når det er, altså man siger, indgreb i vores frihed, vi ikke har set før i vores levetid. Altså Grønnegård, Christiansens rapport, den der skulle undersøge, hvordan det egentlig var, regeringen
drog sin beslutning om lockdown der. Den konkluderede jo, at der var en massiv koncentration af magt hos statsministeren og kredsen lige omkring hende. Men måtte altså konstatere, at måske var det meget godt, at de brugte denne magt, fordi det var som om, at Sundhedsstyrelsen måske ikke helt stod klart på det tidspunkt. Mm. Også Søren Brostrøm, som vi jo alle sammen elsker, ikke? Han var måske på det tidspunkt ikke helt sådan oppe i det gear, man skal være, er der mange, der mener. Men nu, så mange måneder efter, siger du i virkeligheden også, at vi skal passe på ikke at få sådan en kult omkring de ledende politikere og Mette Frederiksen, og at hun skal passe på ikke at blive for autoritær? Ja, jeg skal jo ikke rådgive statsministeren på den måde, altså det må hun jo selv. Nej, men som privatperson i denne samtale mellem os og seerne, tænker du, at regeringen skal passe på? Det er jo det, jeg hører dig sige. Ja. Der er nogle friheder, de ikke skal sådan lige antaste. Ja, men jeg tror jo sådan set, at den forsøger, og jeg synes, altså... Og ja, der er jo grund til at være kritisk over for mange af de ting, der er sket, og hele mink-skandalen og så videre. Det skal jo selvfølgelig kuglegraves og endevendes, og det går bare ikke, at man overtræder lov eller grundlov selv i en krisesituation som den, vi har haft. Altså, det skal jo bare være helt klart. Men når det er sagt, så synes jeg da, at det ser ud til, at regeringen, statsministeren, har forsøgt at invitere bredt ind, og der har jo også været fælles fodslag om langt, langt det meste, og det har jo gjort det utroligt, nu skal det ikke være en politisk analyse, vel, men det er jo ikke nogen hemmelighed, det har gjort det utroligt svært at være opposition, og de har jo så let efter alle de hår i suppen, de kunne finde, og det kan jeg godt forstå, det er jo deres job. Ja. Men det har jo ikke været en normal politisk sæson, eller et normalt politisk år overhovedet, så det er svært ligesom at dømme ud fra det, men altså, at vi skal stå fast på de bærende demokratiske principper, det synes jeg er hævet over enhver diskussion. Nu er det jo så dig, der sidder her som psykolog, men du er jo for mig mere end det, fordi, Svend, at du i radioen og i bøger og i blade og interviews alle vegne, så er din stemme til at høre. Og du udlægger på en eller anden måde tit situationen, hvor befinder vi os lige nu. Og der er det ikke kun det psykologiske perspektiv, som jeg var inde på før, det er måske sådan også lidt bredere. Altså, hvis jeg nu for eksempel skulle gå til nogle af de positive udmeldinger, der har været om selve det, at vi har en pandemi, så kan jeg huske, at jeg talte med den svenske forfatter Sara Stridsberg. Hun sagde, at det her det er et utopisk øjeblik. Flyene står på jorden, CO2-udslippet menneskes. Det er et billede af håb. Hvad tænker du, der sker, når folk får lov at være tilbage i den gamle virkelighed? Tager vi noget af det her med os? Indser vi, at det har været fint nok, at tempoet er gået lidt ned, at der er blevet ro i familierne, at klimaet har fået det lidt bedre? Eller skal vi bare alle sammen til fest, tror du? De brølende tyvere i det her årtusind? Altså, det tror jeg nok mest på, faktisk, at det er det sidste med de brølende tyver, der er realistisk. Men jeg vil sige til det første der, altså med Stridsberg, og altså, det er jo næsten ikke til at holde ud, at folk bruger en pandemi, en sygdom, en virus, en krise, hvor folk dør, og virksomheder går konkurs osv. Ja, så kan det godt være, at flyene står på startbanen, og det bør flere af dem nok blive ved med. Men det er jo næsten ikke til at holde ud og sige, at det er udtryk for håb og for en utopi. Altså, jeg kan huske, din egen avis, Politiken, skrev et indlæg, der var et læserbrev, der var et indlæg i en uge, kort tid efter nedlukningen, som sagde også præcis det der, ikke? Kunne vi ikke bare få en coronapandemi hvert år? Det var ligesom overskriften. Fordi så kunne vi løse klimakrisen. Og det synes jeg var noget forfærdeligt noget at skrive. Og i samme uge var der et indlæg, jeg tror i Jyllandsposten, fra en af deres kommentatorer, at vi skal også bare huske, at den her coronakrise er jo bare vand ved siden af den egentlige krise, som er islamiseringen af Danmark. Altså, jamen, altså jeg synes, det er sådan helt håbløst at relativere de her spørgsmål på den måde. Altså, men når det er sagt, altså, så skal vi selvfølgelig lære, hvad vi kan. Vi er jo mindet om, at politiske beslutninger kan lade sig gøre, os som er indgribende i vores liv. Der skal selvfølgelig være demokratisk opbakning og legitimitet bag. Jeg tror, hvis ikke vi ændrer grundlæggende på vores institutionelle mekanismer, måden vi laver uddannelser på, måden vi laver arbejdspladser og arbejdsliv på, jamen så, når der bliver åbnet op, så vil vi bare falde tilbage, og måske endda trykke endnu mere på speederen, end vi gjorde før, fordi vi glæder os sådan til at komme ud og flyve, og ud og rejse, og gå på restaurant,
og udlede CO2, ja, ja. At det næsten kun kan gå for langsomt, ikke? Altså, så, selvom jeg selv og andre i foråret tænkte, at det er egentlig også behageligt med det her lidt langsommere tempo, ja, ja. Så vil vi glemme det, ja. Tror jeg desværre, men når, du der, jo, når der bliver åbnet igen. Du er jo selv ligesom fortaler for, når du siger stå fast og gå glip, af et blik på tilværelsen, en filosofi, som ligesom minder folk om, at du skal ikke bare lave dig selv om, fordi der kommer en personalechef og siger det, eller en tidsånd, eller nogen andre end arbejdsgiver. Altså, du skal ligesom også stole på, at du har lov at være den, du er. Du er ikke modellervoks. Og du skal måske også nogle gange sænke blikket lidt fra alt det, der er derude, og tænke på det nære. Og jeg kan huske, du sagde en gang, det der med at være psykolog, det handler ikke om, at folk så, hvis du skal rådgive dem, skal se indad, for inden i dig er der kun indvolde. Det handler om relationer. Ja. Ikke? Det kan godt være, det er banalt, ikke? Men det blivende, vi der i hvert fald må tage med os, er, at vi kan ikke holde ud, at det relationelle ikke fungerer. Der er for meget ensomhed, der er for meget afsavn. Det slider lidt på sjælen, ja, men helt og tålmodigheden. Ja. Ikke? Jo. Altså ham her, Giordano, han siger, at pandemien kræver af os, at vi har mod til at give afkald. Og jeg har fundet ud af, at den formulering er flot, for det kræver mod at give afkald, og jeg kan mærke det nu efter 14 måneder. Hold da op. Ja. Nu har jeg næsten ikke tålmodigheden længere. Men afkald på det rigtige. Ja. Altså ikke afkald på hvad som helst. Og det er også det, der ligger i min sådan gå-glip-filosofi. Altså ja, der er nogle ting, vi bliver nødt til at gå glip af, hvis vi skal leve godt og ordentligt og have et bæredygtigt samfund osv. Men jo ikke hvad som helst, vel? Altså det gode fra foråret sidste år med det lidt langsommere tempo for nogen af os, ja, så heller ikke for alle. Der var jo folk, der altså, havde ekstremt travlt. Det skal vi også huske at være taknemmelige over, at de tog det slæb og stadigvæk gør frontpersonale, som vi kalder dem. Men der var nogle ting, der var godt at gå glip af der. Men der er også nogle ting, vi har fundet ud af, og som vi jo godt vidste i det lange løb. Det skal vi ikke gå glip af, nemlig ægte menneskeligt nærvær og virkelige menneskelige relationer, hvor man kan mødes ansigt til ansigt, hvor man kan forsamles, ja. Og den slags. Ikke? Altså alt det, der ikke kan erstattes af det, vi forsøger nu, og som er bedre end ingenting, men sådan nogle online begivenheder og skærmmedierede møder og den slags. Ikke? Altså, der vil jeg godt ikke... Det er jo det andet, vi har lært. Det skal vi med, ikke, ja, gå glip af. Det skal vi ikke gå glip af. Der vil jeg godt tage fat i din nye bog, endelig. Fordi at din bog, der hedder Vi er det liv, vi lever, den er jo opstået på grund af en korrespondance mellem dig og en 90-årig kvinde, som hedder Lili i bogen. Og jeg ved fra den bog, at hun faktisk har lært dig nogle kvaliteter. Hun har lært dig, eller hun har mindet dig om, understreget, værdien af det langsomme, af at leve på en anden måde, men også, at der er noget, der hedder skæbne. Jeg tror, det var i Kristeligt Dagblad. Jeg læste et ret godt interview med dig, hvor du sagde, vi tror ligesom, at vi kan få alt fikset, altid. Vi glemmer, at der er nogle omstændigheder, der er givende. Ikke bare, at vi ikke kan vælge vores egne forældre og det land, vi bliver født i, men der er nogle andre ting, og det er så også nogle samfundsmæssige forhold, der er alt muligt. Og det er som om, at Lili har været vigtig der. Kunne du fortælle os her mod slutningen af vores snak, hvad det er, hun så stærkt har fået dig til at se? Jeg ved, der er sådan en næsten helt lille sådan, ny psykologi i det for dig. Ja, jeg kalder det jo en norne psykologi i bogen et par steder. Det er en psykologi, der handler om forbindelser, om relationer mennesker imellem. Og nornerne, det er jo den nordiske mytologi skæbnegudinder, der spinder livstråden, som på den måde udmåler vores tilværelse, giver os et lod i tilværelsen, som drager os og binder os osv., som vi ikke kan undslippe, men som vi selvfølgelig godt kan agere indenfor og forholde os til og træffe nogle beslutninger osv., men altså på baggrund af alt muligt, vi ikke selv har valgt. Og det vidste jeg jo godt på en eller anden måde intellektuelt og havde også på sin vis forsøgt at formidle noget om, før jeg mødte Lili. Men det at sidde med nu bliver hun 93 i den her måned, et menneske, der lægger sit liv frem som en helhed fra fødsel i 1928 til det, hun nu kalder undergangsalderen, som hun er i, hvor man bare kan se det, ja. Altså udfoldet. Det, er, altså det, er jo, det har en anden overbevisningskraft, også for mig selv, og det har været dybt inspirerende. Og nu sidder Lili, og der er en masse ting, hun ikke kan. Altså, hun er ekstremt stædig og vedholdende og går rundt i Københavns gader, selvom det kniver med balancen. Og ja, der er mange ting, men hun... Hun bliver ved med at gøre sådan nogle ting, men hun ved jo godt, hun er dybt begrænset af alt muligt. Men hun har et rigt liv, et rigt indre liv, sidder ved sit køkkenbord og læser avis hver dag,
vælger med omhu de film, hun gerne vil se, skriver digte og noveller, som hun sender til mig hver eneste uge, stadigvæk, også efter bogen er udkommet. Rejser hele verden rundt i virkeligheden fra det der køkkenbord. Og hun siger eksplicit også et sted, jeg tror også, det er med i bogen, at det er sådan set befriende på den måde at være begrænset. Altså, det er det måske ikke, når man er barn og ung. Så skal man gerne have fornemmelsen af, at verden på mange måder er åben. Ikke fordi alt kan lade sig gøre, men fordi meget kan, og noget kan, og jeg skal ligesom drage ind i verden og håbe på det bedste. Men når man er blevet så gammel, så er det jo en anden situation, man er i. Hvor mange døre er lukket osv. Men det kan Lili formulere sig om uden fortrydelse. Men hvad er så pointen for os andre? Er det så også, hvis man ikke er 93, mener jeg, at faktisk have en slags begrænsning, altså noget, der er givet, det kan faktisk være meget vigtigt og opbyggeligt. Ja. Der er jo også nogen, der ikke kan leve med formløsheden og med de utallige muligheder og bliver altså faktisk følt. Det er som en byrde, ikke? Jo, men jeg tror, altså alle mennesker er jo begrænset. Selv folk, der har mange ressourcer, økonomiske, kulturelle, fysiske, og hvad ved jeg, og har fornemmelsen af, at jeg kan, hvad jeg vil, og alt er muligt, jeg er min egen lykkes med, de finder jo hurtigt ud af, at det er løgn. Og selv hvis alt var muligt, så ville det jo heller ikke være lykken for nogen, fordi så ville alt jo være tilfældigt. Altså, hvad skal man agere ud fra, hvis ikke der er noget i forhold til, hvilket man kan agere, og i forhold til, hvilket man kan forstå sig selv, i forhold til, hvilket man er forpligtet, så det hele ikke bare kommer fra mig og min lyst til, hvad jeg lige har lyst, hvad jeg godt kunne tænke mig at gøre i dag, osv. Ja, ja. Så der er noget, altså jeg citerer tit Rune T. Kidde, den jo desværre afdøde tegneserieforfatter og historiefortæller med mere. Som var blind. Ja, så han blev blind i hvert fald. Blev blind, ja. Og han sagde, at frihed er at være bundet med de rette bånd. Ja. Og det er så smukt, fordi man har en tilbøjelighed til at tro, at frihed er at være ubundet af alting, og bare gøre, hvad man vil. Men hvis man tænker den igennem, så finder man ud af, at det er jo faktisk ikke frihed. Det er jo den maksimale tilfældighed, der så hersker. Ja. Der må være nogle bånd, men det skal være de rette. Åh, hvor er det brinkmansk. Der skal være nogle bånd. Det ved Lili, ja. Og det viser hun, og det fortæller hun om, på en måde, der overbeviser mig mere, end når jeg læser en eller anden filosof, der påstår det. Ikke? Fordi hun har prøvet det i 93 år. Ja. Afprøvet det. Svend, der er et par minutter tilbage. Vi har været inde på Lili, 90 år, 93 år nu. Altså det her med bekymringskulturen, som jeg lige stoppede dig med omkring. Altså, jeg tror, du har skrevet på et tidspunkt, eller oplyst mig om, at 15-17% af de unge har psykiatriske diagnoser nærmest, ikke? Og jo, det er hver 7-17-årige, siger man. Hver 7-17-årige, og en tredjedel af de unge piger har følt sig altså meget stresset. Du advarer faktisk mod, at vi nu gør pandemien, altså dens konsekvenser, endnu værre, end de behøver at være. Og du har et begreb, der hedder watchful waiting. Ja. Hvad er det, der går ud på de næste år? Altså, det er jo et begreb fra den sådan praktiske lægevidenskab, hvor der er ligesom de to skoler, der siger, at den ene kræver screen and intervene. Hvis vi har et eller andet problem, så screener vi. Tidlig opsporing, tidlig indsats, vi intervenerer, vi diagnostiserer, vi behandler så meget og så hurtigt som muligt. Ikke? Og den anden siger, jo, men så risikerer vi også at overbehandle. Vi risikerer at finde noget, der måske forsvinder af sig selv, og i det øjeblik, vi navngiver det og går i gang med at behandle det, så forstærker vi det jo, måske paradoksalt nok, i nogle tilfælde. Så deres alternativ der er watchful waiting, altså en opmærksom, afventende holdning. Og den tror jeg, vi alle sammen skal have nu, i forhold til alle de børn og unge, der vitterligt har det dårligt. Altså det er der mange, der har. Det er der også mange voksne og ældre mennesker, der har. Det er der ingen tvivl om. Men spørgsmålet er, om vi så skal sætte ind med psykologer, psykiater og medicin og terapi nu, eller vi lige skal være watchful og afvente og sige, lad os prøve at se, når restriktionerne letter, om ikke mange af de her problemer vil forsvinde. Fordi så var det nok ikke psykiske forstyrrelser i egentlig forstand, så var det nok bare almindelige menneskelige reaktioner på usædvanlige begivenheder. Svend Brinkmann, det blev de sidste ord. Tak fordi du kom her og oplyste os. Tak for snakken. Tak for i dag. Det er så fantastisk at have store forventninger, at de så bliver overgået, og det gjorde I sandhed.